Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny uge i vlog. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men jeg laver dem ikke så meget mere. Jeg plejer normalt sådan at lave sådan to eller sådan noget om ugen, det vil jeg bare komme helt væk fra det. Men det er dig ny nu, og Dorte, ja ja, det bliver også udmærket. Det er sjovt, fordi det hedder min mor. Totalt fucked up. Men jeg kan godt lide saftevand. Det er noget, jeg drikker rigtig meget af. Fordi det smager super godt. Og i dag bruger jeg min GoPro. Jeg ved ikke, hvordan lyset er. Så meget lys er der. Jeg har taget en af mine gode spots herover af. Men alt det her. Hvis jeg er i tvivl. Og jeg bruger min GoPro, fordi jeg gad ikke at bruge min stol. Fordi det er ikke så fedt at vlogge med, når man skal have det i hånden. Det er sådan lidt irriterende. Jeg skal også lige holde det stille. Det kunne være en god idé. Men ja, den er totalt random her. Jeg aner faktisk ikke lige, hvad jeg skal snakke om. Jeg har lige tænkt over nogle ting, hvad fanden jeg har lavet her på det sidste. Og sådan noget. Og vi kan starte med teknisk skole. Lige pt. Her i dag er det onsdag, det mangler vi også at sige. Det er den onsdag den 10. i 9. Den kommer nok ud i morgen allerede, tror jeg. Men i mandag og tirsdag, der har vi lavet noget med netværk og sådan noget. Sådan noget med server og netværk og så det er rimelig avanceret, det er rimelig svært med sådan noget, hvordan det hele fungerer med netværk, altså fra til router til kablerne til serverne til hvordan de kommunikerer med hinanden og hvordan selve informationen sendes rundt til de forskellige ting, så det er rimelig avanceret. Det er jeg mere over til det der computerdel, altså sådan noget med computer og sådan noget. Jeg er ikke så meget til det der server og sådan noget med netværk og sådan noget. Det er jeg ikke så god til, men det vil jeg gerne blive bedre til. Og så det lavede vi i går og forgårs, altså mandag og tirsdag. Og så i dag lavede vi noget med styresystemer, altså og sådan noget. Fordi vi lavede nemlig en virtuel computer, og så tænker I sikkert, hvad fanden er det? Det er også meget svært at forklare, men man installerer et program, og så kan man lave en virtuel computer. Man kan sammenligne det med en simulator. Altså man kunne installere et Windows program, en Windows nøgle og sådan noget på det der, og så fungerede det fuldstændig som en rigtig computer. Så havde man et lille program, sådan et lille vindue åbnet, hvor så var en computer, man skulle selv starte den op med et boot, og man skulle vælge harddisk og sådan noget. Det kunne man selv gøre. Og så bruger man sin rigtige computer til at have plads på og sådan noget. Altså man sætter plads af til den der computer der, så mega smart, så man havde ligesom sådan en virtuel computer, kan man godt sige. Det var meget sjovt at lege med det, så lavede vi nogle forskellige, så lavede vi også lidt med command og sådan noget. Det var også meget sjovt. Det er ikke så meget ind i. Jeg er mest til det der med computer, med hvordan det fungerer med computer, og samle det og skifte det og sådan noget. Jeg er mest over i computerdelen, den har jeg rimelig godt styr på, fordi det interesserer mig super meget. Og så i morgen har jeg fri. Totalt fedt, fordi at vi skal sætte sådan noget løb ned, og det gider jeg sgu ikke, fordi jeg har en skade i mit ben, så det kan jeg ikke. Jeg kan ikke løbe, man kunne løbe mellem 3, 6 og 9 km eller sådan noget. Piskede noget, så det gad jeg ikke. Jeg har fået lov til at min lærer at blive væk, kan man sige. Så jeg har fri i morgen, totalt fedt. Så derfor tror jeg, at jeg skal sove længe, og så skal jeg optage en video, tror jeg. Og det er jo bare super, super fedt, og jeg har ikke så meget batteri på den her, og det har jeg faktisk. Kan jeg se det, hva? Kan jeg se det? Idiot. En anden ting er, at herfra i morgen af, der rejser min mor til Prag sammen med nogle veninder eller sådan noget, jeg ved ikke, hvad fanden det er. Så derfor har jeg hele fredag, eller hele torsdag, nej, fordi torsdag skal være hos min far, så vil sige fredag, lørdag, søndag. Skal jeg være alene hjemme, så hvor min mor er her, min bror også er her, og så min hund. Og så skal jeg simpelthen lave mad. Jeg tror simpelthen, jeg skal lave noget mad selv, fordi jeg gider ikke have min mor gøre det. Jeg vil hellere selv lave, fordi jeg godt kan lide noget mad. Og så kommer der måske en ny madlavning med Fute. Jeg ved ikke, om det kommer, fordi min mor eller min bror er der set også. Så måske kan det være, der kommer noget, men jeg skal forhåbentlig lave lasagne. Fordi det har jeg nemlig lavet 2 gange nu. Så det kan jeg godt finde ud af. Fordi min mor og min mormor stod og kiggede med. Så ja. Yeah. Og så skal jeg lave bøger. Det kan jeg sagtens noget. Det har jeg gjort mange gange før. Og så ja. Yeah. Det er jo det. Så forhåbentlig kommer der en madlavning med Fute. Fute, Fute, Fute. Og telefonen er her. Saftevand er her. Og jeg er her.
Og en syvende ting. Syvende. Jeg ved ikke, om der er noget, der hedder, men... En anden ting er, at den 21. september... Hvad sker der der? Ja, det er godt, du spørger. Fordi der skal Brøndby og FCK nemlig spille, og ved du hvad? Den har jeg simpelthen været så god at få billetter til. Det er fordi min far, han arbejder ude i HTH, og det har ikke skidt med fodbold at gøre, men det er noget med, at de supporter eller støtter eller sådan noget sponsoreret eller andet med FCK, de støtter dem eller et andet. Så han har fået skaffet nogle billetter til det, det vil sige, det er sådan noget hardcore noget, hvis man kan sige det. Man kan mere sige VIP eller noget. Sidste gang, jeg tror det er noget, nogenlunde det samme. Sidste gang jeg var ude til FCK, jeg er ikke FCK, men jeg er Brøndby-fan, men jeg var ude til fodbold, det var FCK mod... Jeg kan ikke lige huske, hvem fanden det var, de spillede mod, det er langt siden. Men så kom vi ind, så skulle vi ud til parken, bum bum bum, og så kom vi ind til et specielt sted, hvor det var sådan noget med middag og bord, og man skulle spise mad fra kampen, og sådan et rigtig stort sted, hvor der var buffet og alt muligt sindssygt. Så jeg tror nok, det er måske nogen af det samme, som VIP noget. Hvad fanden man nu kalder det. Så det vil være fucking, og det glæder mig fucking til, så jeg skal se noget bold. Det er fucking langt sådan her. Jeg tror, det er det sidste år, jeg har set noget fodbold. Og jeg er begyndt at se rigtig, rigtig meget fodbold, og bare gå totalt meget op i igen. Det gør jeg jo for mange år siden, det er der nok mange af jer, der ved. Jeg har gået meget op i fodbold, for det har jeg sagt mange gange. Og jeg tror faktisk, jeg vil være slut den her, fordi jeg gider ikke, at den er så lang som min andre. Totalt mærkelig vinkel her. Jeg ved ikke, hvordan lyset er, men jeg håber kraftigt, men den er god, eller så bliver jeg sur. Ja, FIFA 15 kommer ud om 15 dage. Jeg mener, den kommer ud den 25. eller sådan noget, i hvert fald i USA. Lås. Og der kommer noget på dagen, det kommer nok bare lidt sent, så kommer den nok om ved en 8-tiden eller sådan noget, kommer den 4-15. Jamen først, jeg tror måske to videoer eller sådan noget vil være, hvor jeg spiller et par kampe, og så begynder jeg med Ultimate Team, den serie der. Og jeg tror den sidste Ultimate Team med FIFA 14, som jeg har lige i dag lagde den første episode ud. Skulle der være 2 sekunder. I dag lagde jeg den første episode ud af FIFA Ultimate Team. Der skulle lige komme en kommentar, det var så bare ikke det. Det håbede man lige, det kunne være sjovt. Jeg lagde den ud i dag for et par timer siden. 5 timer siden eller sådan noget. Og den har allerede fået 10 likes og næsten 100 visninger, så det er jo rimelig sygt. Jeg ved godt, det ikke er særlig meget, men for mig så er det rimelig godt. Og så jeg vil sige tusind tak for den støtte allerede fra den første FIFA Ultimate Team video. Det betyder super meget for mig, at I kan lide det. Så det, jeg tror, den sidste episode eller sådan, vil være den 24. eller sådan noget. 23. eller sådan noget. Og det vil blive omkring 7 episoder. Så begynder jeg med FIFA 15. Så ja, det var sgu egentlig det. Jeg håber, I har nydt den her vlog her. Nu har jeg snart optaget en halv minut penge. Og det bliver nok klippet lidt bedre ned, fordi jeg er sgu ikke så god til at tage det kamera, ikke? Så ja, det var sgu da det. Skal vi lige bælge resten af den her, hvorfor de kan. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor meget der er tilbage. Men kun fordi, at jeg snart har 700 subscribers. Så vi ses. Hej hej. Er det rigtig dejligt? Hej.